Hej! Vi vil gerne lave noget data over nogle brød. Og det var noget grupperet observation. Det vil sige, at der er nogle grænser, som vi har indtastet her. Så har vi indtastet de nedre grænser, altså den nederste, og så er den øverste ikke med, fordi det er ikke en af de nedre grænser. Og med de øvre grænser, så er den nederste ikke med, fordi det er ikke en af de øverste grænser. Øvre. Så har vi midtpunkterne for grupperne. Og så har vi antal brød, der er i hver gruppe. Ja. Yes. Der er frekvensen, som man kan se der. Og så den kumulerede frekvens herinde, som jo ender på 100%, så det passer. Måden vi har udregnet frekvensen, det kan I se her. At vi tager antallet divideret med 200, fordi det er antal brød, der er i alt. Og så ganger med 100 for at få det i procent. Og så skriver vi aprox foran, så ved det procent, vi regner i. Aprox. Og så har vi den kumulerede frekvens, som, hvor vi har taget summen af frekvensen. Så har vi et flot histogram her, som vi har lavet over vores observationer. Og det har vi lavet rusen. Er du klar, hvordan vi har lavet det? Ja, vi har taget de nedre grænser og frekvensen. Så har vi gjort sådan her. Ind i data kombinationsdiagram. Så skulle der være frekvens her, og y. Ny side. OK. Bum. Det skal vi lige have gjort sådan, så grænserne for grupperne de passer. Så højre klikkede vi søjleindstillinger, og de er ikke lige store. Det er jo så vores grænser, som vi gerne vil have. OK. Så lavede vi en sumkurve. Den har vi lavet ved de øvre grænser. Dem har vi her. Så siger vi så laver vi lige en hurtig graf. Så skal vi have en y-værdi, som er vores kumulerede frekvenser. Bum. Og så mangler vi at forbinde punkterne der. Og så har vi vores sumkurve. Så skal vi have aflæst nedre kvartil og median og øvre kvartil ved vi spreder først lige applikationerne, ja, så vi får det på en ny side. Det gør vi heroppe. Sådan. Så har vi den der. Og så skulle vi aflæse. Det gør vi herinde. Plot funktion. Så kan man sige 25, altså nedre kvartil. Så får vi en vandret linje. Det gør vi også med medianen med 50%. Og med øvre kvartil 75%. Så højre vi klikker vi på linjen og trykker grafsporing. Så skal vi have den hen på. Så kommer der sådan en frem her. Så kan man lige få den hen der, hvor
de to linjer skære, sæt et punkt, mellemrum, enter. Ja, enter. Så er det sat. Så gør vi det der, og her. Så har vi indsat de tal, vi lige har fået her. Vi har simpelthen aflæst x-værdierne ved de punkter, som vi satte før, og indsat i kvartiltallet, samt mindste og største værdi. Så har vi skrevet 20 intervaller ind, som gruppen 600 til 610, som vi har i vores data. Og så har vi regnet gennemsnittet ved at sige sum, altså summen af midtpunkt, de her, og frekvens, som vi har der, og divideret med 100. Og så vil vi gerne have lavet et boxplot. Derfor så har vi igen indtastet kvartilsættet, men nu har vi 2 medianer, fordi ellers så kan den ikke lave det. Måden vi gør det på er, at vi markerer vores boxplot data og laver en hurtiggraf. Så får vi den lige over på en ny side igen. Der. Så ligger den her. Så højre klikker vi og siger boxplot. Så kunne vi jo lige udvide grænserne. Og så kan vi se her, passer det 560, 601. Yes. 606, 612, 640. Yes, det passer. Ja. Og sådan gør man det.